Vores hjerner, de kan nemt distrahere os, og hvis vores hjerne er distraheret, så betyder det, at vi også nemt kan miste kontrollen over de ting, der sker omkring os. Og det er der faktisk nogen, der er rigtig gode til at udnytte sig. Søren Storm, han er taget ud i DR's gange for at møde en af dem, der er vant til at fucke med din hjerne. Et øjebliks uopmærksomhed kan gøres til lette ofre for lommetyveri. Hvis du bliver berørt to steder på én gang, jamen så kan din hjerne blive forvirret, og det kan være svært at fokusere på begge områder. Man kalder fænomenet for berøringsblindhed, og jeg har i dag allieret mig med manipulationseksperten Jan Hellesø, som i dag vil benytte det trick til at berøve et par DR-medarbejdere, der intet kender til dagens skjulte agenda. Hej Jan. Hvad så? Er du klar? Det er jo svært. Så lad os se, hvad du kan få fingre i. God jagt. Tak skal du have. Undskyld. Ja. Hej. Må jeg lave et lille hurtigt eksperiment med dig? Ja, så pyt da. Nu skal du se, den her mønt her, den skal herover. Og så skal du bare lukke til her. Nu lukker du den anden hånd, lige præcis her. Kan du føle, at mønten er i den her hånd nu? Ja, det synes jeg. Ja? Prøv at forestille dig, den lige pludselig hopper herfra og derover til. Kan du mærke det? Nej. Nej? Nå, okay, det var helt ved siden af, så. For en øjeblik, så skal du nærmest forestille dig, at den forsvinder i den her hånd og kommer herover til. Lige der. Kunne du mærke det? At den rent faktisk faldt derover? Nej, det synes jeg ikke. Ved du hvad? Hvis du giver mig den 20'er, så får du et ur. Tak. Berøringsblindhed er jo udtryk for, at vi har en relativt lille båndbredde til at opfatte berøring. Altså, vi er ikke i stand til at opfatte en masse berøring på én gang. Det udnytter vi også, hvis man har slået sig. Hvis man for eksempel har fået fingrene i klemme, og far og mor kommer og puster på den, så kommer der nogle andre signaler ind, end dem, der gør ondt. Og så fokuserer hjernen på, hov, der kommer luftsignaler i stedet for smertesignaler. Jeg er Thomas fra Detektor her, så må jeg forstyrre dig? Må du gerne. Det var da dejligt. Må jeg bede dig om oven i købet at komme op og stå på en god dag? Thomas? Ja. Vil du sige, at du er opmærksom? Ja, jeg betragter mig selv som opmærksom på, hvad der sker rundt omkring mig. Det er godt. Så kan det godt ske, at det bliver en lille udfordring for mig det her, men jeg skal gøre det bedste, jeg kan, og jeg vil ikke sige så meget om det. Kan jeg få dig til at tænke på en ting, som du ikke vil have, nogen stjæler fra dig? Ja. Hvis jeg kan få dig til at skrive det ned, på sådan en lille... Jeg må selvfølgelig ikke se det, så hvis du bare lige kan... Ja. Du kan bare lægge ned i lommen, det stykke papir her. Og er den da så, når jeg kigger igen næste gang? Ja. Det jeg nemlig gerne vil nu, det er at have dig til at fokusere på den her klemme her. Jeg vil nemlig prøve at se, om jeg kan stjæle den fra dig. Det er sådan med lommetyve, de prøver som regel hele tiden at prikke et sted, så de ikke opdager det andet sted. Må jeg bare lige vende dig en lille smule rundt her? Sådan der. Ikke kan mærke, det er godt. Men klemmen, har du stadigvæk den? Ja, det vil jeg sige, jeg har. Det vil du rent faktisk sige, du har. Okay, det er fantastisk. Okay. Jeg burde næsten have to klemmer i stedet for. Jeg kan lige så godt sige det, så jeg har nået en lille smule for dig. For det var ikke klemmen, jeg var ude efter på noget som helst tidspunkt. Det var selv nede i lommen, jeg var ude efter. Ja. For jeg har nemlig været nede i din lomme. Jeg har været rundt, foldet ud, se at der stod nøgle, og lagt sedlen tilbage igen. Har du den stadigvæk? Det skulle jeg mene. Ja, det er godt. Men min mission lykkedes. For jeg fik også klemmen. Ja, det tog du så der, ja. Kunne du mærke, at jeg var nede i lommen? Nej, det kunne jeg ikke. Jeg er næsten helt sikker på, at du gjorde i min lomme. Jeg mærkede flere gange undervejs, og det er nogle rimelig stramme bukser, jeg er på. Så er spørgsmålet selvfølgelig, hvordan ved du så, at der stod nøgle? For der stod nøgle på sædlen. Fanden får han hånden derned, mand. Hvordan undgår man en lommetyv? To gode råd. Tæt befolkede steder. Ja. Lad være med at tage din egen del frem. Fordi så viser du lommetyven, hvad du har. Og når du lægger det tilbage igen, hvor du har det. Råd nummer to. Pas på, når der er nogen, der kommer for tæt på dig. De står inde der. For det er lige præcis der, at berøringsblindheden den kommer i kraft. Og det er, at der er nogen, der skubber til dig her. Samtidig med, at der er nogen, der snupper noget herover. Tak for hjælpen. Pas på dine ting.